Hallo, halløj. Velkommen til. Så er Foxen her igen. Vi skal kigge på to nye mods fra Mr. Sina. Han har sendt til os. Og det er, som vi kan se i thumbnailen. Case, Magnum 400. Og en New Holland T7. Dejlige maskiner. Jeg har kun figureret den sådan, som jeg godt kan lide den. Ordentligt brede sutter på, og dejlige mørke ruder. Men lad os lige hoppe ind og kigge på dem. €177.500 standard. Jeg vil lige farven om. Den får du selvfølgelig, ja. Du skal få den i pink også, men metallic blå. Den er så flot. Og den fås med hjulvægte og breddæk. Endnu bredere. Med hjulvægt. Og de helt brede sutter med hjulvægt. Og de fås i alle afskygninger. Mums. Og som standard har den 273 hest. Der har vi en på 288, 313 og 475 som max, og det er alt rigeligt. Dejlig lækker maskine. Og så har han fået sat sit eget lille logo på. Ja, så er fint. Og ordentlige lamper på taget også. Og et lille logo nede i hjørnet. Og I kan nok ikke se det så godt, men der er rødt lys herovre i siden. Så det ikke fylder hele kabinen, og det er helt lækkert. Og lad os hoppe tilbage og kigge på den store. Den var det her. Standard 212.000. Det er en okay pris. Den fås også i pink, hvis det ønskes. Det gør vi ikke. Metallic blå. Yes. Det vil også. Men forkert farve. Sådan der. Det var bedre. Den har også fået en ordentlig lygte på taget. Den har så ikke nogen kromudstødning, hvilket ikke gør så meget på den model her. Og der er også lys på trinene. Lad os kigge en gang. Yes. Ordentlige ballonger. Og de fås også med hjulvægt i, så vi rigtig kan stå fast. Den fås både i en EU-version og en US-version. Den har 374 hest som standard, 417, 580, det var max. Og der kan vi så også gå ind og ændre hjulfarve. Men lad os da lige se dem. Kan jeg godt lide. Mega fed. Men lad os da lige prøve at hoppe ind og starte den en gang. Den siger godt. Godt med lys på. Jeg har forberedt lidt ud i marken, så lad os da lige køre det ud. Og der er godt med røg i den også, det er dejligt.
Ikke for meget og heller ikke for lidt. Det passer lige. Den har så en tophastighed på 65, hvilket synes jeg er ganske udmærket, fordi den er lidt til de store maps. Up til. Så lad os da lige få folk den ud en gang. Og så lige en lille testmark her. Og vi giver den noget at leve af. Den vil bare fremad. Det er sgu godkendt senere. Det er det. Jamen, så lad os da lige få hentet C7'eren, og lad os teste den. Vi klapper sammen. Den er sgu flot. Nå. Den pæver lidt i kilerimmen. Masser af lys på. Lige sådan en lille gyldvogn der. Den kunne vi lige tage og bare lidt med. Den er bange. Den klarer det sgu godt. Ej, den siger godt. Dejlig lækker maskine. Nå, vi skal da lige se dem om aftenen. Så vi slukker lige den der. Klapper sammen. Pas
Spoler vi skulle lige lidt i tiden, mens vi alligevel kører det andet. Lige hende deroppe også. Fuld knald på lyset. Er det ikke bare lækkert? Han kan sgu noget mister senere. Det kan han sgu. Lys på trinene og... Det er så godt. Jamen, de to fine maskiner her, de kommer til download. Link nede i beskrivelsen. Så, det var det hele. Tak for denne gang. Vi ses.